Med hensyn til færgedriften, så vil der jo også ske en ændring i løbet af de kommende år. Man er i øjeblikket meget langt fremme med at lave en hurtigfærge, der skal gå fra Morup Havn og til Aarhus. Og den færge vil i hvert fald nok gøre, at man kan forvente en del pendlere og måske en større bosætning her på Samsø. Og der vil det jo være oplagt, at en del af bosætningen vil ske på Nordøen. Nordby er et meget rekreativt område, og det vil helt sikkert kunne tiltrække mennesker fra Aarhus og bosætte sig der. Desuden så påtænker man jo at lave en hurtigfærge fra Sjælland og til Samsø. Og her må man kunne forvente dels en øget tilstrømning af turister fra Sjælland, men jeg tror også, at man kan forvente, at den store del, som har huse herovre, de vil nok komme lidt oftere, det bliver lidt nemmere at komme til øen, og det er faktisk en gruppe mennesker, som bruger restauranterne herovre rimelig meget. Og der er en stor del, der har huse på Nordøen, og det er helt oplagt, at når man kommer over i en weekend, også i vinterhalvåret, så vil man bruge restauranten på Nordby Kro.